kun ét liv hedder denne nye bog, skrevet af Gitte Nielsen, også kendt som Brigitte Stallone. Danskeren, der fik en stor karriere i Hollywood, og som også var tidligere topmodel, men siden gik så meget grueligt igennem. Gitte Nielsen, velkommen til. Jeg håber, der er nogle saftige afsløringer i din nye bog. Er der det? Ikke kun saftige. Der er saftige, der er søde. Jeg kan fortælle, hvad det er. Det er en bog, der er meget, meget super ærlig. Det betyder, at jeg snakker om gode ting, om triste ting, om sjove ting, spændende ting. Og jeg snakker om nogle ting, som folk ikke troede og ikke vidste om mig. En af de ting, vi jo ved ved at have læst aviser, det er, at du har haft et stort alkoholmisbrug på et tidspunkt. Meget stort, ja. Hvordan går det med det i dag? Det går fint. Siden den 9. juli 2007 har jeg været ædru. Det har været en lang vej. Jeg har været i rehab. Men jeg var en god, stærk alkoholiker i 8 år, hvor jeg ikke tog mig selv. Jeg tog mig ikke af mine børn. Jeg var en umulig mor, og jeg var mest af det hele. Jeg var ikke en god ven til mig selv. Når du ikke er en god ven til dig selv, kan du ikke være en ven med nogen. Og det snakker jeg meget om i bogen, og jeg synes også, at jeg giver råd til kvinder og mødre, der måske ikke har så store problemer, som jeg havde haft. Men hvis du synes, du er sådan, har det lidt svært, så siger jeg, lad være at gå ned ad den vej, som jeg har været. Så pas på, reach out, sørg for, at du får hjælp, og snak med dine venner og din familie om det. Det her misbrug, du var ude i, og de problemer, du havde på det tidspunkt, førte jo også til, at du overvejede at begå selvmord. Du forsøgte at begå selvmord. Hvad var det, der skete? Jamen, du når bare et punkt efter så mange år, hvor du er så gal på dig selv, og så deprimeret, og så nede, hvor du synes, at du ikke kan være det værd. Ikke over for dine børn, ikke over for min egen mor, og for mine venner. Du har ødelagt det hele, og det eneste, du bare vil, og det er selvfølgelig kujonagtigt, det er det værste, du overhovedet kan gøre, men det er det, alkoholdjævlen gør ved dig. Det er, at du søger et sted, hvor du vil ikke mere se nogen, og ingen skal mere se dig. Det har de ikke brug for. Og det gør du så. Det prøver du så på at gøre. Og det er så bunden, det kan man sige, det var bunden af din karriere. Ja, det er de to sorte sider, som er i bogen. Det kan ikke blive værre end det, desværre. Hvis du så skal pege på toppen, der hvor du virkelig har følt dig i toppen i din karriere, hvis man kan kalde den det, hvornår har det været? Det er nok de sidste 2 år. For det er første gang, hvor jeg synes, jeg er moden nok og ser med klarhed. Jeg ser tilbage på mit liv og ser frem af min fremtid, hvor godt jeg faktisk har det, og hvor heldig jeg har været. Og jeg er ved at forstå, hvordan jeg overhovedet kunne have behandlet mig selv og andre sådan. Jeg har faktisk haft et særligt godt liv. Jeg har fået muligheden til at gøre mange ting, som andre piger ikke har fået lov til. Men desværre, det gik jo uanset hvad galt. Så i dag siger jeg sådan lidt tak til mine venner, og tak til rehab, og tak til min Dr. Drew Pinsky og min mand. Men jeg siger også tak til mig selv. Og jeg håber på at få folk til at forstå, hvor galt det kan gå. Det kommer step by step, kommer han og bider i den, men der er en way out, der er en måde at få det bedre på. Så jeg vil nok sige, de sidste 1,5 år med min business og i mit kærlighedsforhold med mine børn, har jeg det fantastisk godt, og jeg håber kun på, at det kan køre videre på den måde selvfølgelig. Du har fået en ny mand. Ja, og jeg har fået en ny mand. Ja, og hvad nummer er det i rækken? Den 4. Det er den 4, og du har 4 børn. Jeg har 4 børn. Skal der flere børn til? Jamen, jeg ved det ikke. Altså, jeg er jo ved at blive en gammel dame. Jeg er 46, og min mand er 15 år yngre end mig, så han vil selvfølgelig gerne have børn, og jeg elsker børn. Måske de glædeste momenter i mit liv, det var, da jeg var gravid. Så det er en mulighed at få et barn? Altså, jeg kan stadig godt, men nu må vi se. Never say never. Held og lykke med det. Ja, tak skal du have.